Professionel hjælp, uanset hvad du arbejder med. Det Faglige Hus er nemlig for alle. Bliv medlem på detfagligehus.dk, Danmarks billigste fagforening med A-kasse for alle. Så kom der en bulmager. Det sker hver gang ungerne spiller kamp i nabobyen. Heldigvis kender min mekaniker min bil, så jeg behøver ikke tale om bulerne. Kun om kampen. Kig forbi Teknikar. Dem du kender, der kender din bil. Stræk bilen til New York. På KLM's Premium Comfort Class får du mere benplads, sæder som kan lænes længere tilbage og bedre mad og drikke. Få også en mere behagelig rejse til mange andre oversøiske destinationer. Læs mere på klm.dk. Programmet præsenteres af Send dit gamle jern og metal til Esbjerg Produktforretning, Darumvej 145. Det er penge værd. Du lytter til Skala FM, og her får du seneste nyt.